Vi skulle lige snakke om det billede, det her jo. Hvad for et billede? Hvad for et billede, du? Skal vi snakke om det her billede? Ja, jeg tænkte, at vi skulle snakke om det billede deroppe på fjernsynet, jo. Ja, du sa, du skulle dø. Jeg tror, du ved, det er noget, jeg fælder sit tænkende. Ja. Jamen, det eneste billede, der er, det er jo det deroppe på fjernsynet, jo. Ja. Det er jo det, vi mener, at det ligner dig, jo. Og det er ikke dig. Men det har vi snakket om, jo. Ja. Så du tjekke på et knaller. Nå, jeg tænker, jeg vil jo selv sige, at jeg har jo mit forhold. Kan du også nu? Ja. Nej, jeg vil bare sige, jeg er ikke kommet hjem nu. Nej, det er bare... Nej, det er ikke du. Kan jeg køre mig hjem? Jeg tænkte, gud, du vil tage spore om en pyramid om mig. Så hvad var jeg skulle omvise, så var fri for... Ja, du skulle have den der Ingvild. Ja. Hos Werner, tror jeg. Nå ja. Så kunne jeg køre det først. Nej, jeg ser ikke. Knaller den heroppe, for fanden. Jo, du havde knaller den heroppe, jo. Nej. Jo. Kvar jeg dig. Eller på fanden, nej, du kan sætte op. Nej. Ej, jeg kan sgu heller ikke afsætte. Nej, jeg kan sgu heller ikke afsætte. Ej, hvor helvede. Ej, hvor helvede. Ej, jeg har været, for I har hentet mig jo. Ikke? Hva? Hentet mig. Hvor skulle vi hen? Hentet afsætte. Nej, jeg kan heller ikke lige hovse. Hvad skulle vi ændre? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke lige hovse, hvad det var, men altså... Det var jo sådan, at jeg... tjekker på klokken, når jeg kom for sent, jo. Jeg stod ude på gaden. Bare for sjov, jo, jeg sagde jo. Hvad sagde mor? Hun siger, at den stod nede hos ham selv. Ja, det mener jeg også, jo. Nej, det gjorde jeg. Jo, nå, mente jeg ikke det. Nej, du mente, at den stod heroppe. Det gjorde det ikke, den stod hjemme hos mig. Ja. Så spurgte du, om I ikke kunne køre heroppe for at hente dine knaller? Nej, jeg så kunne ikke køre ned. Hvad fanden så? Nej. Hvad så heller? Det er altså simpelthen bare for svært for os, det her. Ja, så er vi... Nej, det kan vi ikke afsætte. Hvis I kommer og snakker med mig, de er jo i familie. Jeg skulle... Jamen det skal vi sgu afsøge, fordi... Nej.